Hej, så er jeg tilbage igen. Tester endnu en dekanvæske på 0 mg. Den her gang der er den aprikos. Det er leveret i den samme væske som de andre. Jeg har dampet en del af den, og det er sådan lidt fordi, at man skal dæmme damp meget, før den giver noget smag, men ja, den giver en god aprikossmag. Ikke kvalmende, man kan sagtens tåle at sidde og dampe den i rigtig lang tid. Den dufter måske ikke så meget af aprikos, men smagen den er der, helt sikkert. Det er ikke en kvalmende en, smagen bliver ikke vildt længe i halsen. Den fylder munden godt, men smagen holder sig i ganen, den kommer ikke rigtig helt med ned. Der er ikke rigtig meget throat hit i den, men den er blød og behagelig. Jeg tror, det er en god cafédamper, når man sidder og skal have sig en kop kaffe og et stykke kage, så er den god at sidde med. Jeg vil også teste den på en tankgadget, for at se om den holder på en tank. Jeg kan godt lide at have tank med, når jeg er ude i byen. Man ligner en mindre narkoman, når man ikke har nogen kanyle med. Ja, der er ikke meget smag på en tank. Det vil være synd at sige, så det skal man ikke dampe den på. Måske på en low resistance, for den jo giver lidt mere smag. Der kan måske anbefales. Det er helt klart en Cartomizer og Cleomizer rygevæske, og der er den rigtig fin. Den er behagelig. Man bliver ikke sådan overdrevet træt af den meget hurtigt. Der er sådan de smage, hvor man skal ikke dampe for meget, så bliver det meget hurtigt kvalme. Det gør den her ikke. Det er en rigtig god, behagelig en. Dufter behageligt af aprikos. Det er en, som folk bare accepterer, at man sidder og damper, uden at de bliver fornærmet over det. Tværtimod, så får de måske nok bare mere lyst til at søge aprikoskage. Men det var sådan set alt, hvad jeg havde at sige for denne her gang. Men den kan godt anbefales. Det er en god, fornuftig en, men man skal nok ikke få tømt den med noget VG, fordi så bliver den nok lige mild nok. Med lidt nikotin i, og så er den helt klar en god damper, mens man sidder og nyder et kop kaffe, eller i stedet for kagen, så kan man sidde og dampe en aprikos. Men det var det, hvad der var at sige for mig af. Så I må have en rigtig god dag. Hej.